Hej, og velkommen til næste episode af Minecraft på GIH. Jeg er lige hoppet herind og er faktisk overhovedet ikke forberedt, så I må lige have mig undskyld. Jeg har faktisk tænkt lidt over, hvordan vi skulle lave det, og har besluttet mig for at lave det i en lang smøre, så I får det hele med. For I skal ikke gå glip af noget, og highlights, det får I heller ikke rigtig noget ud af, fordi der sker ikke noget spændende. Altså ikke noget sjovt, ikke noget, jeg kan klippe sammen til et eller andet vildt fedt. Så måden vi gør det på, det er, at jeg sidder her, spiller, laver et eller andet, bygger noget. I ser med, jeg svarer på nogle få spørgsmål, som jeg ikke kan finde frem, fordi mit net det åbenbart langsomt på en iPad. Så det, som vi skal, det er, at jeg først og fremmest lige skal trække tiden ud, så I ikke lægger mærke til, at jeg faktisk sidder og prøver at snakke så meget til jer. For I ikke finder ud af, at jeg sidder ikke og er forberedt. Fordi jeg rent faktisk prøver at skjule, at jeg sidder og finder spørgsmålene nu. Så det var godt, jeg lige havde spørgsmålene her ved siden af mig klar og det hele. Så det vi gør er først og fremmest lige så pause videoen der. What the fuck? Jeg kan ikke finde ret træls her. Vis nu kommentarerne, for fuck's sake. Vis mig nu fucking kommentarer, altså, det kan da ikke være så svært. Hvorfor gider det? Jeg synes, jeg slår iPad ihjel. Det vil sikkert brænde op i helvede, ja. Kan vi se det nu? Nå, der er de. Okay. Okay, vi har det nu. Jeg skulle bare lige finde ud af at gøre det ordentligt. Lad os se. Vi har nogle få spørgsmål her. Der er en, der skriver, at han skal med til NPF. Jeg glæder mig vildt meget til at møde dig. Jamen, det bliver pisse hyggeligt. I kan bare komme ind og sige hej. Jeg vil hellere gerne sige hej til jer. Hvem er din bedste ven af de store YouTubere? Min bedste ven af de store YouTubere. Den er meget svær, vil jeg sige. Oh, det kan jeg lige få at se lige om lidt. Min bedste ven af store YouTubere. Jeg vil bare sige, min bedste ven er dem, som jeg nu snakker med af YouTubere. Det ved jeg. Ej, jeg ved fandme ikke, hvem fanden man skal sige det. Jeg vil skyde på Josh, tror jeg. Altså bare dem, jeg snakker med, sådan har mødt og via YouTube, så vil jeg sige Josh. 100p. Han er fucking... Han er jo sygt flink. Man kan ikke finde flinkere YouTubere. Han er jo alt det, man fucking kan få. Det er jo fucking, han er jo genial, drengen. Han er pisse sjov. Nu skal vi lige se her. Vi skal have noget der. Et andet spørgsmål skal vi lige have. Jeg ligger sådan der. Hvad er Nodus? Jamen det var jo egentlig meget godt, fordi det var det, jeg lige havde fremme lige før. Nodus er en Minecraft hack client. Det er noget, som du ikke skal bruge på den her måde. Den måde skal du ikke bruge Nodus på server, medmindre du faktisk er ude efter at blive bandet. Det er noget, jeg bruger til, når jeg bygger ting på server. Basically, jeg har ikke noget imod folk, de ved, at jeg bruger det, fordi jeg bruger det altid. Så folk, de behøver ikke engang at spørge, om jeg har det på, fordi jeg har det altid på. Og jeg har det på af den grund til, at jeg kan ikke fordrage, hvis jeg skal bygge, at jeg skal sidde og scrolle frem og tilbage konstant. Så jeg bruger det autotool, der er her i, og nogle gange, noget, der hedder build mode. Til at fylde noget ud hurtigt. Hvilket... Ja, jeg er cheat, men ja. YOLO. Så det. Så lige se her. Der var en, der skrev noget andet. Kan du ikke bygge en båd, var der en, der skrev? Det kan jeg måske godt. Det kan jeg kigge på. Måske at lave ude ved min bro eller sådan noget. På et tidspunkt. Nu laver jeg det her først, og så... Jo, så... Jeg tror, jeg vil lave en båd bagefter.
Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal lave det. Jeg har ikke lavet en båd før, så jeg ved ikke, hvordan stilen den skal være. Så lav en diller. Ej, det tror jeg ikke. Hvem er fisse? Nej, det tror jeg ikke. Du kan bygge en iron farm sammen med en kæmpe mob farm. Det tror jeg ikke gider. Et mega fuglebad. Det var faktisk også en god idé. Nu er det jo mit fuglehus, så... Hvad er der en, der skriver der? Jeg skal til MPF 15. I glæder mig sygt til at møde dig, Per. Han har fulgt dig i over 2 år. Hold da kæft. Har jeg overhovedet været på YouTube? Det har jeg jo så faktisk. I Phoenix Games og sådan noget. Og i løbet af de ture har du bare lagt nummer 1 hele tiden. Så glæder jeg mig som lille barn til at møde dig for første gang. Ved du hvad? Randdk Gaming. Det bliver så fedt. Ho. Og et lille spørgsmål til dig. Vil du skrive autograf på min kabinet? Gud ved jeg så. Du kommer bare med, så gør vi det. Helt sikkert. Super fedt. Folk, de skal absolut ikke være bange for at komme hen til mig og sige hej. I ved, der er nogle YouTubere, der synes, det er akavet, alt det der med at møde fans. Og husk, det gør jeg altså ikke. Det kan godt være, I synes, det bliver akavet, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og så kan det godt være, at det bliver sådan akavet stemning, men jeg synes ikke, der er noget, der er akavet, så jeg føler det ikke akavet. Jeg står bare og tænker, skal vi snakke? Jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om. Så, ja. Yeah. Jeg har et eller andet med mig, der bare ikke føler noget som helst akavet. Sådan har jeg det. Men det er nu også dejligt. Vi skal gøre alle mulige mærkelige ting. Som normale folk ikke vil gøre. Kom nu op! Sådan der. Vi vil have fjeskam. Jeg skulle måske læse nogle spørgsmål igennem inden. Det kan godt være, at jeg kan fyre op for det. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan jeg kan gøre det, fordi jeg bryder mig ikke om at optage igennem XSplit og sådan noget. Og det er den absolut bedste måde at gøre det på, hvis man skal optage fjes cam. Medmindre jeg vil sætte mit kamera op foran mig, og det gider jeg ikke. Fordi så skal jeg til at sidde med 2 separate filer, og det tager helvede tid at overføre. Jeg tror ikke engang, at mit kamera kan optage så lang tid, hvis jeg kommer til at optage noget. Der skal det vist lige være en til... Der. Så. Der. Det var ikke det, der skulle være der. Det var den der, og den der. Haps. Var der mere? Spørg Per om, kommer der nogensinde til at være nogen, du kan snakke med inde på serveren? Ja. Jeg er gået fra det her indenfor, så... Det er der sandsynligvis. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme med soda eller sådan noget. Hvis de spørger om det, så er jeg jo altid klar. Så... Ja. Det gør der nok. Måske kan du lave dit eget skin. Mit eget skin... ved du hvad? Det fylder som en sindssyge, altså at lave en kæmpe figur af mig selv. Og jeg synes ikke, det er pænt. Det er bare ikke pænt at have en kæmpe figur af sig selv. Så bliver det sådan noget... Creative world ind på ligesom creative world ind på en eller anden server, hvor det hele er fucked up. Jeg vil gerne have noget, der er pænt og passer sammen, og lige pt vil det nok, er der nok ikke noget, der vil passe sammen med det. Så lav en minecart hele vejen op ad minen. Det kunne godt være. Det kunne godt ske. Ikke sikkert. Måske. Så ved jeg bare ikke lige, hvor den skal være henne. Skal jeg til at finde på et eller andet kreativt. Så tror jeg vil gøre ligesom P-Dog, han har lavet hans mine. Den er faktisk fed nok. Det er jo meget... Jeg ved jo egentlig ikke, hvad jeg rigtig skal lave her, så... Nu samler jeg ressourcer. Det er jo ikke sjovt for jer at kigge på, så... Hvad gør vi? Det vi gør, det er, at vi går lige op i huset, så smider vi vores ting ind, og så går vi lige så stille rundt og kigger på de andres hus. Og ser, hvad de har lavet. Og ser, hvor fint og nydeligt det ser ud. Lige pt, så... skal vi lige se, om vi kan huske, hvor mange det er, der spiller herinde. Der spiller
mange spillere der har. Okay, lad os bare lige nævne dem, så bliver det nok nemmere. Okay. Gex, Benny, Tanser, Soda, Stubbel Overgårds, P-Dog, mig, Jens Forum, Slow. Det tror jeg faktisk, det er det. Jeg er ikke sikker. Det tror jeg. Kommer der snart mere GTA IV til fat? Det gør der ikke. Der kommer Watch Dogs til fat. Et fuglebad, hvordan jeg skriver der. Mega god video, du laver mere like herfra. Det skal jeg nok. Hvornår streamer du igen? Det ved jeg absolut ikke. Altså stream, det er sjovt, men jeg ved ikke, om det er noget for mig. Det kan godt være. Nu er vi her ved P-Dog. P-Dogs lille hyggelige hus. Med hans potato, wheat og carrots. Og så han kan godt lide at have det meget flat. Det kan jeg nu også godt forstå. Det er også meget lækkert nogle gange. Der har han min gang. Og The House of Hate. Der kan I se, hvis vi nu går ind her. Det her, det kan jeg godt lide. Gå ned her. Whoop. Og så lige ud igennem trapperne der. Det er nice. Det er det. Og så er vi her nu. I hans dejlige lille mine. Nu kører vi det. Jeg kommer måske med til en PF om 2 år, så er stadig lidt tid igen. Jeg forstår ikke, hvorfor du kommer først til det om 2 år. Hvad optager du med? Jeg optager med Fraps, og så bruger jeg lydoptager til at optage min stemme separat. For at jeg ikke fucker op i det. Fordi jeg vil gerne bare kunne sætte mig ned, og så bare optage. Ikke sætte mig ned, sidde og teste, om det hele virker og sådan noget. Så hellere sørge for det, når jeg sidder og klipper. Det er meget nemmere. 1000 gange, mange gange, vildt meget overdrevet. Sindssygt meget nemmere. End hvis jeg skal sidde og gøre det. Fordi det er nederen, så mister jeg hele lysten til det. Så. Som I kan se, den her sti her, det er en regel, der er herinde på serveren, at man skal gøre. Man skal bygge en sti hen til sit hus og hen til spawn. Det er nu også meget sjovt. Så kan alle gå rundt og kigge. Og jeg ved, hvis I ser nogle af de andres videoer, så har I nok set det der før. Det har den arrogante sæk, der har lavet det der. Og hvis I ikke ved, om den arrogante sæk er, så er det kiks. Og det er selvfølgelig hate. 100p, rigtig hate. Hater fuldstændig. Den er vej, bor Slow, Soda, Benny, Lead. Gex, han bor ikke den her vej, åbenbart. Gratis mad, det kunne jeg faktisk godt bruge en refill af. Jeg låner lidt. Benny 5 og Slow den vej. Lad os se. Vi går op til Gex først, fordi skal vi sådan store. Stor bygning. Det her er Gex's store sted. Ja. Så I kan se Gex på gaming keep out base 100 haters. I hate Soda. Så mange gange dagligt der. Så har han hans fucking fæller her. Og hvad har han mere? Han har det her op. Det der kan jeg rigtig godt lide, at det fuck af, I skal ikke derop, I fucker shitet op. Okay, vi går herop og kigger. Her kan vi se, hvad der sker herop. Se om vi kan fuck. Ja, det er jo ikke mærkeligt der, når skyen kommer, så der er stjerner lige pludselig. Okay. Lad os se. Lad os se her. Han har nogle forskellige ting. Vend i dyvesekunder. Hallo, jeg sidder fast. Jeg sidder fast! Så
Sådan. Som vi kan se, så er der... Så tror jeg, den kører. Som vi kan se, så har han jo lavet det så stort, han er nødt til at lave noget, der er lige så stort som hans ego, jo, så det... Det er jo det. Men ja, hvad var det, jeg ville sige hernede? Det var, at det her det er faktisk meget fedt lavet, der med, at det ligesom kommer op af gulvet. Det minder mig rigtig meget om noget, jeg har set i nogle film før. Det er meget nice. Så har han det her lille rum med noget enchantment og hans fucking farms. Han er jo fucking mobgrinder, så der lægger hele serveren. Det er vildt nederen. Så vi kommer ned og se her. Der kan I blandt se en mobgrinder, fordi han er så noob. Så lad os se. Hvad skal vi videre til nu? Vi skal videre til... Hvem vil vi gerne videre til? Benny... Benny 1-1, bliver det jo nok. Sugar, oh honey, honey, du-du-du-du-du-du. You are my candy girl. Okay. Au! Lad være. Så får man en iron bar ved. Okay. Ej, der er mange! Ej! Au! Ind! Så. Skal vi ind og kigge her først? Han har en farm her, en meget fin, se grisen de står helt fremme, og helvedes med hans køer, og så har han en hest her. Hvor han har en udgang der. Vi ser, om jeg kan slå noget andet hægt, der ikke. Han har en netherward farm. Så jeg går ud fra, at han laver nogle potions. Han skulle vist have haft en snemand der, tror jeg. Han har nogle bitte vorser, og så har han sygt god mange oven. Som han nok ikke bruger. Ja, han laver faktisk potions. Flere farme endnu. Kan vi vide, hvad der er oven på? Lad os gå og kigge. Intets. Kreativt. Skal vi se her. Gå ikke ud fra, at der er noget her ovenpå os, men... Ja, var der ikke en anden etage også? Nå ja, for helvede, der er jo en trap lige der. Fuck, hvor er det. Okay. Her har han en sygt stort kisterum. Og her... Der er visse oppe i tårnet. Det her er meget lille rum. Han har nogle små værelser der. Så jeg ved ikke hvad. Jeg ved aldrig hvad han vil holde derinde. Hvad har vi mere? Har vi noget interessant? Var der en bitte minigang? Går vi hernede? Se det her. Det er jo det er jo lækkert, ikke? Se alt det lave dernede. Jeg elsker, hvordan det lavede det der med, at det går ud af dernede og sådan noget. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Så går vi videre. Når jeg hører hov. Hvad er det? Benny 2. Hvad er det? Oh, det er det. Skamhullet. Okay. Jamen det er jo... Det er jo så det. Jeg kom til at trykke X. Det må jeg meget undskylde.
Så giver vi den gas, før der kommer en creeper eller andet sted fra. Jeg vil ikke til at lave noget. Skal vi lige se, bam, så fik jeg, det er Jenses. Lad os gå op og se på Jenses bøfhus. God. Det er sgu da herude, jeg skal ud. Jeg skal bruge vildt meget træ. Hvad sker der lige derovre? Nej, er der nogen, der har forsøgt sig med at lave et kæmpe træ, ligesom mig? Det er sgu da fedt. Wow. Okay, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, det var et træfarm, det der. Lad os se. Det var Tanser lige joinet. Er det Jens der? Han har også bygget et andet sted, skulle jeg da mene. Lad os gå ned og kigge. Man ved aldrig, hvem det er. Det kunne jo være der, at de havde fået en ny en ind. Det ved man aldrig. Mobs. Mods spawner. Spawner den mods? Wow, det er nede. Det er jo... Oh, I see. Det er til... Det er til... Det, hvad er det hedder? End. Det er rigtigt. Jeg kunne lige høre, der var nogen, der prøvede at komme ind på en vers. Det tillader jeg ikke. Ej, der er heste derovre. Fuck, hvor fedt. Hvor fanden var det stien, der var? Der var herude eller andet. Jeg kommer om til det lige pludselig. Ved jeg. Jeg var her tidligere i dag. Men jeg går ud fra, at det ikke er nogens hus som sådan, men det er bare, fordi der er nogen, der har skulle bruge noget af det sten dernede. For jeg tror måske det er Benny One. Benny One One. Hvorfor er han i gang med at lave dem videre, den vej? Det kan være, der bor nogen længere hen. Lad os se. Nej. Se, hvor fint og elegant det er. Der er ikke en hemmelig dør herude. Nej, jeg ved ikke. Jeg låner lige noget af hans træ her. Så gør vi sådan her. Og der. Så siger vi. Sådan der. Ej, det skal nok være det samme billede, fordi jeg tror, at Jens han går op i sådan noget. Var det ikke? Ja, sådan nogenlunde det samme. Lad os lige se. Jeg låner altså lige noget hans træ. Jeg håber, det er okay. Det er det ikke. Fint. Sådan der. Lægger vi lige det der ind, så lægger vi lige nogle sticks derop. Tænker han, hvad fanden har jeg lavet sticks? Pjavns hemmelige hule. Jenses Sus. Bøf hus hemmelig lejerum. Så det var meget fint. Lad os kigge videre. Der er nogen. Jamen, han er jo indrettet det bare. Det er fint og elegant jo. Kæft, mand. Det er jo smukt. Lad os se her. Igen har han nogle fint. Han har bøf, og han har... Og han har farm hernede. Det er jo kraftedeme Jens, der er den eneste, der går op i at indrette sit shit. Det er jo så flot, der.
Det er kraftigt smukt. Og en solsik. Er ikke noget med solsikkerne, de følger solen. Jeg er ikke sikker. Der er bogen. Det forsvandt lige. Okay. Vi skal videre, og hvem skal vi videre til? Vi skal nok videre til den tættest. Nå, fisk er ikke engang fået sat skilt, så vi er faktisk meget tæt på når vi kommer tilbage til vejen herinde. Meget tæt på slow. Slow fisk og soda, de bor meget tæt på hinanden. En lille trækløver. Vi kan i princippet bare løbe over her. I kan se noget sodas derhenne. Åh. Åh, sådan her. Men... hvordan... det er sjovt, det gider render, det er faktisk lidt træls. Der må gerne render lidt hurtigere. Tak. Sådan er det, når man har ting til at køre i baggrunden. Hop. Vi kigger lige lidt ned, så kan I ikke se, at der er noget, der ikke er renderet. Okay, det er faktisk virkelig overdrevet. Nej, men det er jo meget fint, så kan vi se, hvor folk de har deres mine og sådan noget. Hmm, det er ganske fint. Ej, fuck det ned, at det ikke render. Det er godt nok irriterende af helvede til. Det må vi altså lige leve med. Det fikser jeg ikke lige nu. Sådan der. Så kan I se her. Det her, det slås. Hvad har han været i gang med at lave? Er han i gang med at rykke det ned igen? I guess. Og her... der er kun en kylling inde nu. Døren skal jo ikke være lukket, så kan man jo ikke komme ind. Hvor er de fjollet? Sådan er. Og han har hans mine dernede. Jeg mener ikke rigtigt, der er andet i det end det. Indtil videre. Og han har lavet de der kreative... og det er så smukt, når folk de laver det. Det er altid så kreativt. Og han har en farm her, ja. Hvor vi ind til fiskes kæmpe klods af træ. Det er godt nok træls, den ikke render det der, synes jeg. Og fisk, han har valgt at køre psycho mode, så han han farmer zombier, ja. Han lukker dem ned. Det er lidt ligesom Walking Dead. Lukker dem til, og så skubber han folk ned i det og sådan noget. Prøv til far, da han var ved at lukke noget til dig, så skubbede jeg ham dernede i, så det var... men her er hans shit, og han har ikke rigtig lavet så meget mere endnu heroppe. Jeg har sådan en eller anden idé om, at han måske laver en jacuzzi. Lige her, sådan et hyggeligt lille sted, man kan bade. Det er også meget fedt. Det kan jeg godt lide. Godt lide at bade. Fist i action. Ja, jeg med. Så mangler vi soda, der har et rigtig klamt sted. Faktisk, det er faktisk klamt. Jeg kan ikke lide hans første hus. Han har lavet kæmpe. Han har lavet det fucking stort. Og det er bare ulækkert. Ren, altså ren ulækker på ulækker jo egentlig. Faktisk virkelig ulækker på ulækker. Men ja, jeg tror, jeg vil vente med at vise de næste frem til et andet tidspunkt. Så tusind tak, fordi I gad at se med, og vi ses i næste episode. Håber, I gider at se med igen. Stil flere spørgsmål og det hele. Så hej hej.